Hvis jeg falder ned en Ja. gang mere, ikke, så tror jeg helt seriøst, jeg bliver mega nervøs, bare dør hele tiden igen. Det for, jeg tror seriøst, at... nej! Shit. Jeg mener, jeg er langt foran, jeg er stadigvæk. Nej! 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 Nej, jeg overlevede! Hold kæft, mand. Og den genvej, jeg fandt, den var så god. Og jeg glæder mig selv til at finde ud af, hvad den genvej gik ud på. Det var for fed. Åh, ja. Nice. En bro. Det er jeg stor fan af. Oh, fuck. Åh, af for selv. Så regner det her. I skide godt lader. I sådan en firkant, hvor det bare ikke regner med på mig. Ja. Ja, du troede rigtig, du var langt foran mig. Nå, fuck, fuck, nej, hvor fanden skal man hen? Lort. Da-dum, da-dum. Lort. Da-dum, da-dum. Da-dum, da-dum, da-dum. Nå, det her er, nej, vel, der har vi lige været. Hvis du kommer helt derhen fra. Færdig da. Åh, det der. Jeg kommer, og du er så færdig. Tal om dig selv, taber. Hvad fanden er det her for noget pis? Nå, der. Du var ved at slå mig, var du? Nej, fuck. Jeg er glad for, at vi er nede på første. Hvad? Jeg har ikke gjort dig noget. Nej. Yes. Ses, taber. Åh, det springer i luften. Okay, du er her. Jeg ved ikke, hvad der springer i luften, men jeg gik over en pressure plate. Åh! Dog! Ah, nu vil jeg stoppe det. Nå, det er der. Au, for helvede. Det gør fucking... Au, det gør fucking nærmere, det der. Kan du komme med, tror nej! Nej, du er bare... Okay. Jeg lurer bare. Nej, du er bare... Hopper du frivilligt ned i vandet, eller? Vi prøver bare at komme op. Nej, ja. Nej, lort. Åh, vi ses, okay? Lort. Call him. My precious. Jeg vidste, du var ellers så. Du er meget, du lurer, gør det. Nej, lad mig du være. Du skal stå meget over det. Nej, fuck nu af. Du ved ikke, hvor det gør, falden. Du har ikke prøvet det. Nej. Kom her, mand! Nej! Nej, jeg ved ikke! Du er så færdig. Oh, har du gjort det der? Er du gal, mand? Det er mit sneak attack, mand. Jeg har ikke nævnt en ninja her i foretaget. Lund, du er nok ikke så hurtig, hva'? Hvorfor kan jeg ikke slå dig flere gange ihjel end det her? Jeg er skuffet. Hvad trykker du ned på? Ikke nå. Ja. 6. Åh, fuck du. Lort! Det ved jeg, hvad betyder. NEJ! Lund, jeg har noget vigtigt, vi skal bruge senere. Hvad har du? DIT LIV! Hahaha.
Du er bare nar. Det kan ikke passe det her. Ikke igen. Hvordan kan du blive ved med det der? Nej. Okay, det var ikke så langt. Det var måske rimeligt. Bare sådan, no. Ej, jeg har et bonsai-træ. Nej, jeg kommer ikke over endnu. Okay, det gør jeg. Du skal... Du skal se meget noget, du skal. Sådan. Du banner. Jeg falder seriøst ikke, hvor du gør det. Jeg tror, du udnytter en eller anden lagbug, eller har et eller andet ekstra, der bare giver dig tre gange så meget i speed, eller et eller andet. Jeg ved det virkelig ikke. Kan du ikke den app, man kommer ind? Den er mega lækker. Hvor du vildt at høre på. Åh, oh, der er en minecart, ja. Din mor en minecart. Nej, men seriøst, det her. Jeg kan ikke engang komme op her, mand. Så i Tammerang, han er altså ikke den vildeste app til at lave sådan nogle... Hvad er det? Har du ødelagt noget her, eller er det bare... Nej, der er bare sådan en... Nå, der er en sti der. Den så jeg slet ikke. Hvis du ved, hvor jeg er... Og kan du have kommet videre? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Men jeg ved, bobbel smager godt. Jeg har ikke nogen minecart, men... Jeg har set dig. Bare roligt. Ja, hvad vil du bruge det til her, din fladpandede nar? Jeg vil bare hjælpe dig over på den anden side. Tak skal I have. Du er så færdig, der. Er jeg færdig? Hjælp mig da bare, så hopper du bare ned den næste gang. Nej! Du hjælp mig ikke der! Jeg trykker på en knap. Nej! Nej. Se, taber. Jeg er stuck. Hallo. Ses. Nej. Du må ikke bare forlade mig. Og du spørger, hvorfor jeg ved, at man slår dig i. Nå, hvor er du vild. Wow, what the fuck, du kom langt væk. Skal jeg nogle flere på kurmaps? Der skal jeg bare lave time run i. Det kunne være lækker. Hvad fanden er det her? Hvor fanden skal man hen? Hvad er det? Fuck mig. Jeg kan se dig. Luk røven og løb. Jeg snakker lidt til mig selv. Nej. Nå, du er måske ikke lige så god. Nej, jeg er død. Bare tape hen til mig, Lund. Nej. Hvorfor? Jeg er død. Hvorfor død jeg? Det var planen. Nej, det var tæt på, jeg fik dig der. Det er anfærdigt, du er så langt fremme nu, mand. Shit. Fordi det... Idiot. Hvorfor hoppede han dog? Da-da-da-da-da-da-da-da. Nej, det var... du er godt nok hurtig, mand. Jeg troede bare, jeg var langt foran, så tænkte jeg bare, hvor er jeg vild, mand. Du får mig aldrig i mit arme, sådan et par grunde. I mit arme, ja, ja. Ja, i mit arme, ja, map, det er selvfølgelig mig, der er the creator of it. Nå, du kan er kommet videre. Nå, du er så ikke så sej længere, hva? Når jeg kan komme igennem? Hvad sagde du? Man kan bare ikke gøre noget, der. Det er bare det samme om igen, mand. Ikke man er hurtig, nej. Ui. Nej, lort, mand. Så prøver jeg bare at være hurtigere end. Nå, det er tæt på. Nej, seriøst. Det tager for lang tid om at smøre bloggen. Au. Så hvis jeg havde de her kaktus, eller? Det er en... Hvorfor fanden vil han have... Det bruger man sgu da ikke i Mirror's Edge. Ja, hvor du skal tit hoppe på kaktus. Dammit. Jeg lige sætte mig lidt tilbage. Og nu min buckles. Imens du lige...
Det er simpelthen gud der. Er det flot udsigt? Jeg venter. Jeg skal komme til at vente ok lang tid. Ja, det tror jeg også. Skal du bare en gang videre? Ja, jeg kender godt dit ud, når du bare bliver helt stille. Nej! Nej! Det er jo ikke væk over. Nej, du kan ikke komme videre herfra mig. Åh, jeg elsker de her maps, altså. Det kan faktisk godt. Seriøst, den der kaktus, den angriber mig på livet løs. Ej da, den lader lige gå et par gange. Siger den lige, i morgen måske. Hvor for helvede. Kom her. Nej. Åh, for satan. Hallo, mand. Jeg hader at skulle hoppe sådan sidelands på trapper. Jeg har set en kæmpe lort, det der. Sådan der. Er du altså? Nej, jeg sidder fast dernede endnu. Nå. Nej! Jeg tror, jeg så slet ikke, hvor du var. Så stod du bare over mig, Jimmy's back. Du løg, mand. Jeg blev til at slå dig i hovedet, fordi jeg må ikke lide. Du slog mig i hovedet, fordi jeg løg. Du slog mig i hovedet, fordi jeg skulle ned. Jeg bliver bare stående her. Nej, jeg går, du kunne slå, når du hoppede ned. Hvad giver du en fusker? Ej, ikke derude. Det er hele turen hernede. Nej! Vel... jeg kan overleve. Okay, den er nej, skal det løgn, jeg skal helt... Nej. Er du klar over, hvor langt tilbage det her er? Nej. Fuck, helvede. Faldt du ned? Jeg synes, det er mega nyt til det her sted her. Seriøst, det her, det er bare... Jeg er for stress. Lort. Kom nu. Lad os gå tilbage. Ja, jeg snyder slet ikke for at komme frem, skal lige siges. Overhovedet ikke. Nej, slet ikke. Jeg er glad for, at det ikke er noget. Nej, nå, okay, jeg så bare lige. Jeg var bare ved at smadre tusindvis af blok, bare for at komme afsted. Jeg kender godt dine tricks. Du kan slet ikke gøre mig noget her. Okay, nu kan du gøre mig. Jesus, altså. Okay. Nej, fuck dig. Du. Okay, vent lidt. Man skal vist dernede, skal man ikke? Jo, ses du. Kan du komme her? Din douchebag. Skal vi lave en konkurrence om, hvem der kommer først? Ja, jeg kommer... NEJ! Okay, start... jeg kan bare se blink, da du bare kommer løbende ind, mand. Din mand ligner seriøst ondskaben selv, og så kommer du bare ind igen. NEJ! Du kan ikke bare tænke i sted. NEJ! Jeg var bare hoppet for at nej, der. Hvor? Hvad smadrer du? Jeg smadrer dig ikke noget, hvad taler om? Du ødelagde min bane. Nej, fuck. Hvad taler du om mig ødelægge noget? Seriøst, jeg giver snart op. Hey, din snyder. Fuck, du var sent til at opdage, mand. Åh, du var... Hvad? Ikke noget med at snyde med sådan der. Nej! Au! Det gør man... Nej, fuck. Nej, nej! Douchebag! Det er slet ikke tilladt, det der. Okay. Hey, du skal sætte træet derovre. Jeg har ikke det træ. Du slår mig ihjel. Hold kæft, man. Kæft, man må være dårlig, hvis man falder ned derfra.
Fuck man, hvor fanden... Åh, nej! Nej, Olivia! Du er bare nar med det der! Idiot, man, du... No. Nej, nej, jeg prøver virkelig! Jeg må bare komme videre hurtigt! Nej! Så is taber! Nej, åh, men... Nej, så skyder... Lul, jeg har næsten ikke noget HP tilbage! Nå, du er bare aggressiv. Nej, åh, nu læg mig ikke mere død med det her skud. Åh, man. Yes. Hey. Oh. Oh. Oh fuck. Ow. Nej, ikke mit. Så skal der eddermame med brændes ting af. Åh, træet. Sådan der. Haha, jeg har træet. Søs. Åh, ikke noget med at skyde mig. Åh. Jeg lige siger ding, hver gang jeg rammer dig i fjeset. Skyd mig ikke. What the fuck? Åh, der er musik. Og cookies. Au! Se efter den der boot, er den OP! Er der ikke et hemmeligt sted? Det var et hemmeligt... Åh! Oh, dit lille svin! Se, du er bare en omvandrende... NEJ! Cookie! Hallo! Ja, yeah, man, det er fucking nat, ja. Men jeg skal da bare se, sådan der. Hvad stod der egentlig, vi slet ikke læste? Thanks for playing. Vi er bare... Hey, dig der med el i. Vil du have en cookie? Ja... Hvad skal dig der med pil i fjeset? Jeg har da stadig pil i fjeset, har jeg. Jo, det var hårdt, jeg har fyldt med. Hold kæft, du er dårlig til at ramme. Cookie! Cookie! Åh, oh, imens vi har dejlig musik og fuld entusiast. Det ser så godt ud. Jeg sidder også og kigger på en person i træet. Det her, det var Mirror's Edge 2-mappet. Vores meget seriøs game. Jamen, vi var rigtig seriøst, da vi så opsat. Men ja. Hvis I har flere maps, I gerne vil have, vi skal spille, så skriv dem i kommentarfeltet. Vi sidder og læser alle sammen igennem. Før eller siden. Så, ja, det var super lækker, fordi vi er ikke så kreative med maps. Der var vist ikke mere? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Nå, bacon. Ja, bacon.